Ud på en øde ø, der boede der en gammel mand, der hed Hyreus. Det vil sige, øen var jo ikke helt øde, fordi der boede jo en gammel mand. Der var en, der boede på øen. Og Hyreus, han gik jo derud, og han blev ældre og ældre for hver år. Og han havde jo faktisk kun et ønske. Kæmpe ønske. Det var, at han kunne få en søn. Nu er det lidt svært, hvis man bor alene på en næsten øde ø, og få en søn, og lave en søn. Så Hyreus, han måtte sige, det lykkedes ikke at få den her søn, fordi han var alene på øen. Så en dag, så banker det på døren, og Hyreus lukker op, og udenfor, der står der så tre store mænd. Og nu er det sådan, at når man bor alene, så er man meget glad for, at der kommer gæster. Så er man det, man hedder, så bliver man det, man kalder en god vært. Det vil sige, at man finder det bedste vin, man har det bedste mad, man finder frem. Og det Hyreus ikke vidste, det var, at de tre, der stod ude foran og ville ind og banke på og ville ind, det var tre af guderne. Det var Hermes, Poseidon og Zeus, der stod derude. Det var tre af de fineste guder. Men det vidste Hyreus ikke. Så han var jo en god vært, det vil sige, at han gik ud i stallen og slagtede den fineste okse, han havde. Han gik ned i sin kælder og fandt det bedste vin, han kunne finde. Og så lavede han det bedste mad, han kunne, og beværtede, altså sørgede godt for de her tre gæster, der var kommet til hans hus. Og det blev aften, og da de så skulle sove, så siger Hyreus, I kan få min seng og sove i. Og så sov jeg på gulvet. Han var i den grad en god vært. Næste morgen, de står op, så spørger en af de her tre, du var en rigtig god vært i går, du var god ved os, du sørgede godt for os, god mad, god vin, og har du ikke et eller andet ønske, vi kan opfylde for dig? Det forstod Hyreus ikke rigtigt, men han siger, jo, jeg har jo det her ønske om, at jeg gerne vil have en søn. Det kunne jeg godt tænke mig. Så det må være mit ønske. Jeg vil gerne have en søn. Og så nu, det bliver sådan lidt underligt. Men de her tre mænd, de siger så til ham, den okse, du slagtede i går, vi spiste, gå lige ud og tag skindet af den. Og det gjorde Hyreus. Og så gik de ud i haven med det her skind. Og så tissede de i det, alle tre. Pakkede det sådan sammen. Og så gav de til Hyreus og siger, værsgo, nu skulle du grave det ned herude i haven. Og det gjorde Hyreus, han synes, det var noget underligt noget, men det gjorde han så. Og 9 måneder efter, ja, og så sagde de farvel og alt det der, og så glemte jo Hyreus sådan set alt om det skind, der lå gravet ned derude. Men 9 måneder efter, der kom der en bule op på jorden, der hvor skindet havde været gravet ned. Og pludselig så stikker der hovedet op i jorden. Og det var Orion. Så han er gudefødt af de tre guder, der sammen var med til at skabe ham. Og han blev Hyreus' søn. Orion blev en meget stor jæger. Han elskede at gå på jagt. Han var meget dygtig jæger. Han ramte alt, hvad han sigtede efter med sin bue og pil. Han var lidt en pralrøv også, fordi han kunne godt lide at fortælle alle andre om det, hvor god han var. Så på et tidspunkt, så møder han en meget skøn pige, der også er jæger og er på jagt ude i skoven. Og det er Artemis. Og de bliver jo gode venner. De har jo det fælles, at de gerne vil gå på jagt. Artemis har en bror, der hedder Apollo, og han kunne ikke lide Orion. Dels var han jo en pralrøv. Og det kunne Apollo ikke lide, og han kunne heller ikke lide, at de sådan måske kærestede lidt ude i skoven. Så Apollo, han lagde en fælde for Orion. Han sagde til ham, Orion, jeg hører, du siger, altså praler, men du siger, at du har skudt en af hver af alle dyr i hele verden. Ja, siger Orion, det har jeg. Jeg har skudt en af hver. Jeg har en helt fin samling af alle dyr i hele verden. En af hver. Ja, siger Apollo så. Hvad med skorpionen? Har du skudt den? Og så skal Orion jo lige til at tælle efter.
der er jo mange dyr, så han starter lige sådan i alfabetisk rækkefølge og siger, at det er jo abe, antilope, og B, det var en bille, og C, det er zebra, og så kørte han lige alle, inden han kom til S og SK. Skorpion, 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 skorpion. Nej. Den mangler jeg. Jeg har ikke skorpionen. Tak fordi du lige gjorde mig opmærksom på det. Så dagen efter de var på jagt, der kom der faktisk sådan en skorpion kravlende hen over jorden. Og er på, rigerne er hurtigt, han tager lige en pil på buen og, bum, og skyder den. Han rammer alt, hvad han sigter efter. Og rammer skorpionen. Flot, så har jeg en komplet samling nu. Det er jo den sidste, jeg manglede. Så han, det er så her, det går galt. Fordi, og jeg har selv set det, i sådan noget, det er jo noget fjernsyn, der var engang. Jeg tror, det var Animal Planet eller noget. Hvor man havde taget sådan en stor sort skorpion, og kom ned i sådan noget vand. Og kom den her, det her vand ind i en dybfryser. Og så kunne man så se, den der skorpion, den var inde i sådan en isklump. Efter nogle dage, så tød man isklumpen op, og så kom skorpionen videre. Så dyppede man den i næsten kogende vand, og tog den op igen, og den kravlede videre. Så gav man den sådan noget stråling, ligesom sådan en atombombe, der sprængte næsten oven i hovedet på den. Den kravlede videre. En skorpion er næsten ikke til at slå ihjel. Og nu tænker jeg jo ikke, at Orion han har set Animal Planet. I hvert fald, så vidste han det ikke. Så da skorpionen den sad på pilen, og Orion havde lige pillet den af pilen, så bliver han stukket af skorpionen. Og han dør. Så Artemis blev dybt ulykkelig. Så hun gik til Herkules. Og det Herkules, det var ham, den stærke. Det var ham, der smed guderne og heltene op på nattehimlen som stjernebilleder. Og så bad hun Herkules om, når nu Orion skulle smides op som stjernebillede op på nattehimlen, om ikke godt han kunne blive smidt op, sådan at han ikke skulle kigge på den dumme skorpion, som også var død, som var også et sted på nattehimlen. Og det overholdt Herkules faktisk. Så når skorpionen går ned i vest, så står Orion op i øst, og når Orion går ned i vest, så står skorpionen op i øst. Så de ser faktisk ikke hinanden. Orion skal ikke se på den dumme skorpion. Han ser den faktisk ikke, fordi det er jo lige der, når der er ved at blive mørkt, så man kan ikke se den, når de bytter plads. Så den del af det var jo egentlig okay, kan man sige. Men Herkules, han var jo en lille stor drillepind, fordi han kunne alligevel ikke lade være med at smide Orion op på nattehimlen foran de syv søstre. Så dem jagter han hver nat hen over himlen. De syv søstre, det er en lille samling af stjerner. Nogen kan se syv, men nogen kan se mange flere. Det er faktisk nogle helt nye stjerner, der lige er dannet, der sådan er på vej ud. De syv søstre. Og det er sådan set en anden historie. Nu kan du vælge at cutte den her, du kan vælge at fortsætte, det må du selv om. Men historien med Orion og de syv søstre er jo, at på en af hans jagter, det var før han mødte Artemis, der mødte han syv rigtig skønne piger ude i skoven. Og det var døtre, det var prinsesser, det var døtre af en konge, der ejede skoven. Og nu er det sådan, at Orion han er... Ja, han er jo en stor jæger, men han er også en stor skørtejæger, så han kunne ikke nøjes med en af pigerne. Han ville have dem alle syv. Og det blev kongen, da han opdagede, der blev han stiktosset. Så han sendte sine soldater ud efter Orion, og de fangede ham faktisk ude i skoven. Og i stedet for at slå ham ihjel, så prak de øjnene ud på ham. Så Orion blev blind. Det er ikke rart at være jæger og ikke kan se noget og være blind. Så Orion var dybt ulykkelig, og han tumlede rundt i skoven, og han kunne ikke se noget. Han kravlede op ad et bjerg på et tidspunkt. Og deroppe, der kunne han høre, at der kom sådan nogle lyde ud af bjerget. Ligesom en der stod smede med en hammer på sådan noget jern, der gav sådan en sjov klang. Og det var faktisk smedehulen,
hvorinde at Hephaistos, smedeguden, han stod og smedet. Orion kravler ind, og Hephaistos lover ind at hjælpe ham. Så han, smedeguden Hephaistos, han har en lille hjælper, det hedder Kedalion. Og den, han bliver placeret op, Orion er en stor mand, han er en meget stor mand. Han får så Kedalion op på den ene skulder. Og så er det Kedalion, der er øjnene for Orion, fordi hvis han bliver ført helt ud til verdens ende, og skal se solen stå op over havet, så vil lyset igen tænde i hans øjne, så han kan se noget. Og det gør Kedalion. Han fører ham simpelthen ud ved at sidde på skuldrene af ham. Og de der gamle billeder af Orion, der er tit sådan, sidder en lille ab på skuldrene af Orion. Det er ikke en ab, det er smedeguden Hephaistos hjælper, der hedder Kedalion, der sidder der. Og det er hans øjne, indtil den opgående sol, den tænder lyset i hans øjne igen, så han igen kan se noget og jage videre. Så de der piger der, de der skønne piger, dem jagter han hver nat, de syv søstre, dem jagter han hver nat over nattehimlen. Men som I sikkert oplever, så vil han aldrig nogensinde nå dem, for de flytter sig jo i samme hastighed som Orion hen over nattehimlen. Det var sådan set historien omkring Orion og det, der knytter sig til ham. En lille detalje er jo, at hans jagthunde, hvis nu I faktisk tager hans tre bæltestjerner, som er meget tydelige, på lige linje, samme afstand, trækker den linje ned til venstre, skråt til venstre, så rammer I en meget klar stjerne. Det er faktisk den klareste stjerne, vi kan se på nattehimlen, ud over vores egen sol. Den hedder Sirius, og det er hovedstjernen i det store billede, der hedder Store Hund. Og Store Hund, det er den ene af Orions jagthunde. Over Sirius, der har vi en lidt mindre stjerne, der hedder Procheon, som er hovedstjernen i Lille Hund. Så Orion har sine to jagthunde med hver nat, der følger ham, Store Hund og Lille Hund, hen over nattehimlen. Måske du har hørt, at der er sådan en slædepatrulje oppe i Grønland, der hedder Siriuspatruljen. Nogle soldater, der kører på hundes, altså hunde har store slædehunde, der trækker de her hundeslæder. Og de hedder Siriuspatruljen. De er faktisk opkaldt efter Sirius, altså hovedstjernen i billedet Store Hund, som er Orions jagthund. Så det er en stor, kraftig hund, der følger Orion hver nat over nattehimlen.